Hej Mads. Det første problemstillingsspørgsmål lyder på: hvad betyder velfærd og sund økonomi for et land? Det er altafgørende med hensyn til folks ve og vel. Danmark er i den heldige situation, at vi til dels har et kapitalistisk samfund. Et kapitalistisk samfund er et samfund med fri konkurrence styret af markedskræfterne, og det er ikke styret af staten på nogen måde. Det vil altså sige, at priserne på de forskellige varer, vi har, er styret af udbud og efterspørgsel. Vi kan dele den danske kapitalisme op i 3 hovedgrupper: folkelige initiativer, internationalt udsyn og forhandlingsevner. På samme tid er Danmark dog ikke 100% kapitalistisk. Som vi lige har erfaret, er SF netop nu trådt ud af regeringen på grund af salg af DONG-aktier til Goldman Sachs. Regeringen ejer 51% af DONGs aktier, og det vil altså sige, at majoriteten den ligger hos staten. Og det er altså også derfor, man ikke kan kalde Danmark for et 100% kapitalistisk samfund, da der er forskellige virksomheder, institutioner og mange andre ting, der er statsejet. Det er ikke mange lande, der er 100% kapitalistiske. Det tætteste, vi kommer på en kapitalistisk stat, må nok være USA, hvor selv sundhedsplejen er privatejet. Og det kan selvfølgelig også have sine ulemper. For eksempel, at det pludselig kommer til at koste penge at gå på hospitalet. For tiden, der kører Danmark en meget stram finanspolitik, selvom vi har sunde offentlige finanser. Nogle økonomer de mener, at man burde lempe finanspolitikken en smule for at kunne give overskud i længere løb. Regeringen er ikke helt med på den idé. Regeringen de lægger nemlig op til at stramme finanspolitikken svagt. Og det der er rimelig dårlig timing, lyder det for mange økonomiske vismænd. Konjunktursituationen Danmark befinder sig i lige nu, lægger netop op til, at man kunne føre en meget mere lempelig finanspolitik. I et land som Danmark er det også vigtigt, at vi ikke får alt for store konjunktursvingninger. For meget opgangskonjunktur resulterer i stigende priser, højere udgifter og i sidste ende inflation. Man vil dog formindske arbejdsløsheden, skabe en masse nye arbejdspladser og øge væksten. For meget nedgangskonjunktur vil resultere i øget arbejdsløshed, faldende vækst og for få arbejdspladser. Dog vil nedgangskonjunktur resultere i, at inflationen vil falde, og der kan komme opgangskonjunktur igen. Det er derfor vigtigt at finde den helt rigtige balance i et land. Hvorfor er det så vigtigt at have sund økonomi og høj velfærd i et land? Det er vigtigt at have sund økonomi i et land på grund af de mange offentlige og private goder, der kommer en til gode. Hvis økonomien er sund og velfærden er høj, kan man pludselig køre med offentlig transport meget billigt og gå på hospitalet gratis. Der kan også være ulemper ved at have for høj og for sund finans i et land. Som jeg lige har nævnt, vil for meget højkonjunktur altså resultere i inflation. Og det vil selvfølgelig få arbejdsløsheden til at stige. Og så kan der komme noget, som vi måske kender som strukturarbejdsløshed. Og strukturarbejdsløshed, det er, hvis folk de uddanner sig inden for et emne, som der ikke er nok efterspørgsel om på arbejdsmarkedet. Og det er noget, vi i den grad har oplevet i Danmark, især inden for erhvervsuddannelserne. Og der er simpelthen ikke nok arbejdspladser til de nyuddannede unge mennesker. Og det betyder altså, at de ikke kan komme ud i job efter deres uddannelse. De kan desuden heller ikke engang nærmest gøre deres uddannelse færdig, på grund af at de ikke engang kan komme ud i deres praktikplads, som er en del af deres uddannelse. Så det er altså et relativt stort problem i Danmark. Tredje problemstilling: hvordan kan man sikre, at der kommer sund økonomi og høj velfærd i et land? For det første skal der være en god betalingsbalance. Og for at få en lige betalingsbalance, kræves det, at der importeres lige så meget, som der eksporteres. Det er dog ikke en ideel idé, da der helst skal være overskud på betalingsbalancen. Og det får man ved at eksportere mere, end man importerer. Altså sælge mere, end man køber. Sjovt nok. Dog skal overskuddet heller ikke være for stort, da det kan resultere i overophedning af økonomien. Det vil altså sige inflation. I år 2014 er Danmark på vej mod rekordår med hensyn til betalingsbalancen. Det er godt at have højt overskud på betalingsbalancen, åbenbart mener nogle økonomer, skal lige sige, for at markere sig på det internationale marked, og så sikre sig overskud i årene fremover. Derudover skal man sikre, at der kommer en god prismekanisme i et land. Det vil sige, at der er tydelig sammenhæng mellem
udbud og efterspørgsel. Prismekanismen den fungerer bedst under fuldkommen konkurrence. Det vil altså sige let tilgang til varerne, ingen udefrakommende faktorer, som påvirker pris, og kunder, der er rationelle, altså ønsker bedste kvalitet til lavest mulig pris, i stedet for at vælge efter et bestemt mærke. Udover dette kræves det, at man har kvalificeret arbejdskraft. Det er nok en af de vigtigste ting. Og hvis man har kvalificeret arbejdskraft, så vil der også komme øget produktivitet i et land, og det vil så resultere i øget økonomisk aktivitet. Og derfor kommer der så velstand og velfærd og god økonomi i et land. Desuden skal man føre en god form for markedsøkonomi. Det vil altså sige, at priserne på de forskellige varer i et land styres ud fra udbud og efterspørgsel. Dog må staten gerne gribe ind og føre en lidt tilbagelænet planøkonomi, altså ikke alt for meget indgriben. Hvis der skal gribes ind, skal der være grund til det, for eksempel politiske målsætninger. Mange mener dog også, at en ren markedsøkonomi den kan skabe for stor ulighed mellem rig og fattig. Konklusion på min problemformulering. Man kan aldrig undgå økonomiske svingninger i et land, da det er marginaler, der skal til for at lave udsving i økonomien. Der er mange ting, der spiller med i rollen. Den seneste grund, vi har haft her i Danmark, har nok været finanskrisen, men også konjunktursvingninger. Udbud og efterspørgsel, outsourcing, international handel, politiske skandaler har noget at gøre med økonomien